Værsgo. Tak. Det her, som det er, hvad der står i lovgivningen, vi skal levere, det gør vi også som bygning. Og i dag, der gør vi det, at vi har tre forskellige pinde, vi lægger os op af. Vi har forskningsdelen, vi har vores almindelige projektsal, vi er en kommerciel virksomhed, selvom vi er netto-styret. Og så har vi vores bevilling, det er sådan cirka en halvdel. Det burde være en tredjedel, men da vi er meget konjunkturramt, vi betjener entreprenørområdet og bygningsbranchen, så mærker vi med det samme. Hvis håndværkerne klager, så klager vi også på en tredjedel af vores indtægter. Så vi er en rigtig samlet virksomhed, det her er. Vi bruger forskningen til at opfylde vores formålsparagraf, som den står i lovforordningen. Vi bruger den også til at blive en attraktiv samarbejdspartner, som Claus så nydeligt sagde, hvis man vil være med i den store verden og være med i forskningen, så skal man være dygtig, og man skal være lidt dygtigere end gennemsnittet, fordi vi er meget små. Og relationer mellem personer er det, der driver forskning i hele verden. Det er ikke store organisationer, de hjælper det, de faciliterer det, men det er person-til-person-relationer, der driver det. Og det er et hårdt marked at arbejde i, hvis det er, fordi man kommer fra at lave penge. Vi skal også til, vi skal lokke og fastholde de bedste udenlandske fagfolk, for deres opgave skal være at skabe attraktive praktikpladser og inspirere os i Grønland til at ville noget mere med udvikling, noget mere med teknik, noget mere med naturvidenskab. Og derfor deltager vi også internationale projekter på Vejle og Grønland. Og så bruger vi jo så alt det til at overhovedet finansiere det, vi går og laver i forretningen. ASIAC Greenland Survey er vores varemærke, vi har brugt de sidste 10-20 år. ASIAC kommer oprindeligt fra GTO's forundersøgelsessektion, så vi har kigget tilbage fra starten af 50'erne. Indtægterne kommer som sagt fra tre grene, og grundlaget det er Landstingsforbundet, som har den rare ting for os, at vi ikke er et offentligt budget, vi har vores eget regnskab, og det betyder, at vi har samlet en formue, vi i dag anvender på at udvikle ASIAC, så vi er bedre fremover de næste 10-15 år, kan styre Grønland. Hvad skal forskningen så hjælpe Grønland med? Jo, her er et verdenskort. Det er faktisk hele verden, vi ser her, størrelsesmæssigt, som tingene nu ser ud. Grønland fylder en hel del i sådan en størrelsesarbejde univers. Og for lige at fortælle lidt om, hvor grønlandsk forskning er, så vil jeg gøre opmærksom på en tal, jeg lavede sidste år, da jeg kommer hertil. Så skulle jeg have mig et overblik over, hvad blev der egentlig investeret i noget af arktisk forskning. Og ved sådan at bruge et par dage på at skimme markedet, skimme alle universitetsparterne, og se hvad der var på alle mulige søgebaser, læse de mest besynderlige forskningsforslag fra rundt omkring i verden, og så tænke på, hvad koster det her normalt. Så kom jeg op med, at der bliver nok brugt 700 millioner kroner om året vedrørende forskning, der rammer Grønland mere eller mindre direkte. 700 millioner. Det er ikke penge, der løber i Grønland, som en sagde i morgen. Kan vi ikke beskatte det på en eller anden måde? Nej, kan vi så ikke. Sådan fungerer det ikke med forskning. Ud af det, der kommer 28 millioner fra Grønland. Der kommer 2 millioner fra Forskningsrådet, og der kommer 25 millioner, det er sådan et løse overslag, som er direkte indbudt forskning fra de forskellige institutioner. Men Naturinstituttet og de tal, Claus gav mig i går, kan godt være, at tal er en smule højere. Men pointen er, at ligegyldigt om det er dog så højt for Grønland, så det er en meget lille del af de midler, der er til forskning i Grønland. Se i lyset af det, så er vores holdning sådan, at vi er sjak. Det er ikke os, der har styr på forskningen. Til gengæld så har vi for 700 millioner kroner muligheder, så man skal være der og slå til, når der er nogen, der vil være der. Og det betyder også, at vi i ASIAC bruger meget tid på at få folk fristet til at lave særlige forskning i Grønland for deres egne midler. Vi finansierer primært forskningsmidler fra USA og fra Danmark, og vi har et hav mindre projekter fra Frankrig, der har været i Spanien, fra Italien, noget kanadisk har der også været i det. Så det fungerer de to veje. Folk kommer og vil gerne til Grønland, vi prøver at påvirke dem den anden vej og komme til at styre med en lille smule i retning af, hvad kunne vi godt tænke os at få lavet forskning for jeres penge. Det er købmandskab. Det er ikke forskning. Men det er meget måde, en interessant måde at skaffe forskningsmidler på. Vi vil gerne have øget goodwill til Grønland internationalt. Det er jo ikke kun ASIACs forskning, der skal gøre det. Det er alle vores forskningsgrene fra universitetet hele vejen ned igennem forløbet til den sidste land i ASIAC. Og vores minister er nu to gange i hvert fald for mit naturvidenskabelige og geotekniske verden blevet inviteret med til fagkonferencer, fordi Grønland er meget interessant for den verden. Og vi skal lokke vores faglige kollegaer ude i verden med
Grønlands interessante natur. Den er meget speciel, og derfor er der også plads til at skabe Grønlands, eller det vi i Asiak kalder for forskningsturisme. Vi bruger simpelthen energi på at finde de her forskere, og der findes ikke forskere i verden, der ikke er interesseret i at komme til Grønland i en periode. Fortæl os, hvad de kan. Være med til at hjælpe dem, fordi vi er, så skal vi ikke selv starte med at finde ud af, hvordan det er at være på Grønland. Og så derigennem få presset noget interessant forskning frem til os. Så det giver serviceindtægter, og det giver aktiviteter i samfundet. Og så giver det også en vigtig ting mere, fordi vi arbejder med entreprenørbranchen og med minerne, så er vi meget opmærksomme på, at vi er nødt til at etablere troværdighed over for dem, der overvejer at investere i Grønland. Så det, som er essensen i forundersøgelse, Grønlands forundersøgelse, er vores andet navn, vores lovnavn, det er, at vi skal sikre investeringerne, vi skal minimere risiko for dem, der ønsker at investere i Grønland. Og det gør vi blandt andet ved, at vi bidrager til forskningsmiljøet. Og så er sådan lige betalt tale. Hvis man ikke havde forskning, plejer jeg altid at være meget stolt af, så har Laura Kopp gjort opmærksom på, at hvis jeg ikke havde været forsket i Østgrønland, så var det i dag norsk. Så forskningen har sådan en helt praktisk lille detalje. Det er derfor, der er sammenhæng på øvrigt i dag. Tak til de vise folk. Se, det var Grønland ude af verden, men hvis vi kun tager Grønland alene, hvad skal vi så have ud af det på Grønland? Det hænger jo sammen som hjertehandel. Ja, hvis vi nu fjerner af det forskning, vi laver sammen med andre, så er det gæld i dag, er der kun 15 millioner kroner i Grønland, der bliver brugt. De 2 millioner i forskningsrådet, og så er det gæld ud fra det, vi har arbejdet med, at måske 13, måske 20 millioner, det er projekter, der alene er knyttet til Grønland, for Grønland og kun for Grønland. Meget, meget lidt, så det er internationale ting. Så for os selv, så skal vi bruge den viden, som vi aldrig selv ville kunne skaffe. Og her skal vi lige vælge et øjeblik. Jeg har skrevet nogle fagord op. Amerikanerne har lavet en højdemodel over Grønland. For alle videnskabsfolk og teknikere vil de vide med det samme. Hvis jeg siger, at nu kender vi Grønlands højde i 8 meter niveauer, og nogle steder ned til 2 meter, så ved alle, at det her det er ikke bare, det er ikke for børn. Det er virkelig noget, der minder noget. Og det betyder, at vi kan lave nye vandmodeller, vi kan lave nye hydrologiske modeller, vi kan lave bedre etablering i forhold til videnskab til klima, vi kan lave bedre evalueringer af drikkevand, produktionsvand, el, power, elvand og alt muligt andre, inklusive hvorfor man skyller sine tælke væk, når der er flok og flod og alle de andre dele. Det er muligt, fordi onkel Barma, jeg kalder ham onkel Barma, fordi han har været så flink at give det her så stort set, uden at vi skulle betale for det. Vi har faktisk fået betalt et ophold i USA i hvert år. Så det er ikke Barack Obama mere, men onkel Barma, han har stillet det her til rådighed for os i Grønland, og vi også vil andre være. Og vi har sådan nogle ekstra særlige adgange. Alle de her dele er med til at skærpe vores muligheder, og dermed også fremme vores investeringer, vores udvikling og motiveringer i Grønland. Så skal vi skabe interesse. Det er kolossalt langt pålæggende, at vi skal have de unge, og som helst også de gamle, til at interessere sig for teknik og naturvidenskab. Og det kan vi ikke gøre nok, og det vi så gør her, det er selvfølgelig, at vi skal formidle, vi skal sørge for at bygge praktikpladser. Vi skal have studenter ud af Grønland, og vi skal have studenter i Grønland. Alle de studenter, der kommer ind i Grønland, bliver senere professorer et eller andet sted i Frankrig eller noget andet. Og dermed vil de så være interesserede i, fordi de får med at gå på Grønland, at investere tilbage i os. Så det her er noget med at skabe forbindelser. Vi skal simpelthen sørge for, at de der interhumane relationer er på plads i år, så der også er basis for videnskab om 10, 20, 30 år. Og alt det her videnskab, det laver jo aktivitet i samfundet. Det giver os arbejdspladser, det giver os transport. Jeg vil sige på en anden måde, transportomkostninger er meget dyre i Grønland for forskningsområdet. Så det må jo være det positive, der giver omsætning i Grønland. Og så er der altså en vigtig del af forskning. Den øger vores kulturelle selvforståelse. Det må man aldrig nogensinde glemme, og derfor giver det også mulighed for at dog. Lad mig lige give et hurtigt billede af et eksempel på, hvordan vi laver forskning til gavn for Grønland. Fremtidens potentialkort over Grønland er et kort, som er egentlig designet til at sænke investorers risici. Hvis man vil investere i Grønland, så skal man som regel, hvis man bliver ude på byen, så skal man starte med at finde ud af, hvor blæser vi til, væk, hvor skylder vi bygninger væk, hvor skal jeg ikke bygge dem, hvor meget strøm skal jeg have med, hvor stor en generator skal jeg sætte op. Alle på Grønland, inklusive økosofi, er mest interesseret i at lave dieselfortrængning, hvor vi kan komme afsted med uran. Så på grund af alle de muligheder, vi har, og ikke kun på grund af et enkelt kort, men bare andre ting, så kan vi få de her risici klarlagt på forhånd for investorerne. Og det betyder også, at de investerer i Grønland meget hurtigere, 3-4 år tidligere, end de ellers ville have gjort. Her er et eksempel på, hvordan sådan et kort kunne komme til at se ud, vi er stadig i arbejdspladsen.
Vi ser et kort, det er tænkt område et sted fra i Grønland, den er lokal, jeg ved godt, hvor det er, men det er ikke så vigtigt. Og der ser vi, hvor er der sne, hvor er der chancer for lavine og vinter, og hvor er der mulighed for landskred, hvor kan vi få flod, hvor kan der komme flok og alle de andre dele. Og der er en vigtig lille rund ring, den der, som fortæller, hvor kan jeg samle, hvor meget strøm op, hvornår. Og her nede i hjørnet, det er for eksempel C, der er et område, der kan generere 14 megawatt. Oppe i venstre hjørne, der har vi området 5 megawatt, og der er øget risiko for flok. Alt det der, som det er simpelt kort, men det, der ligger bagved, det er et uhyggeligt internationalt samarbejde, der rammer næsten alle faglige discipliner. Lige fra de biologiske modeller over, hvad der er i vækst er i området, for ellers kan man ikke beregne vandreservoirer og vandgennemstrømning til eldannelse, til teknikken at kunne tage et elkraftværk og lægge det ned i vandet og lade være med at skulle bygge dæmninger eller noget andet. Men hvis man nemlig er hurtigt over, bare sige, at i ACR bruger vi jo ikke kun forskning til, for forskningens skyld. Vi bruger den i høj grad til at sælge vores varer. Og når man sælger sin vare, så har man ikke akademiske forbehold. Så har man risici i stedet for. Og det er noget, det jeg plejer at sige til min forskningskollega, husk jeres risici. Så jeg skal slutte med at sige her, hvad vil vi med forskning? Jo, vi vil skabe mulighed, vi vil skabe vækst, fremtid og forståelse. Det er helt stenet sikkert, som alle andre skal gøre det, vil vi også gøre det. Og så husker jeg mig ofte tit på viden og den kan henholdes og undertrykke alle mulige andre. Da jeg startede den her branche, havde jeg en særlig sikkerhedsklæring, fordi jeg kunne se kort og billeder, som ingen andre kunne se. Det var noget, der gjorde dyb hemmelighed, fordi så havde man noget, der var hemmeligt over for andre. Den er den slut. I dag kan vi dele muligheder med os, og det skal vi prøve, hvis vi fortsætter med at gøre. Igennem vækst med andre, så bliver man vokset selv. Tak.